Det danske arkitekter kan, det der gør danske arkitekter lidt særlige, måske kan man godt sige, det er, at vi har jo en tradition for at lave social innovation. Vi er præget af vores velfærdssamfund og vores forholdsvis store sociale lighed, eller i hvert fald intentionerne om social lighed, som vi har en historisk tradition for. Vi er heller ikke noget. Vi er et rigt land, men rigdommen er jævnt fordelt, og derfor så er der ikke de helt store udsving, som giver os mulighed for at bygge store monumenter. Der er ikke de her kapitalkoncentrationer, som man ser i London og New York. Og derfor så får danske arkitekter nogle andre opgaver, og de er mere opmærksomme på at udnytte de muligheder, man har i det her samfund. Så vi er tilpasset en samfundsøkologi, som er sådan ret social, og det giver os nogle fordele, det giver os nogle kompetencer i forhold til andre. Men de strategier, vi bruger som arkitekter, de er sådan ret globale. Og hvis man ser på sådan en arkitekt som Utzon, så er han jo ikke nogen typisk dansk arkitekt i sin formgivning. Altså han er jo virkelig en verdensarkitekt, og det er verdensarkitektur, det er formgivning på verdensniveau. Så det kan være svært at finde hans danskhed, for eksempel. Men så er den der alligevel på den måde, at han jo altid forholder sig til det sted, hvor han bygger. Og det kan vi lære af ham. Hvis han er i Danmark, så bygger han også i eternit og gule mursten. Jeg tror, vi har en tradition, en arv, og så har vi en glæde og en uhøjtidelighed ved arkitekturen, som falder godt i tråd med, hvis vi skal snakke bæredygtighed også, som jo også er en social bevidsthed et eller andet sted i mit hoved. Altså i virkeligheden har vi også nogle kristne værdier, altså man kan sige, det er et socialt, kristen, liberalistisk velfærdsmodel. Plus vi har en lang tradition for at arbejde med arkitektur som et kunstnerisk værk. Altså vi arbejder op ad værkbegrebet, det kunstneriske værkbegreb, kan du sige. Og den kombination er faktisk ret unik. Altså den samfundsmæssige foranderlighed og byggeindustrien, om de føles ad, det kan man sige, det kører lidt, altså der vil være nogen, der innoverer mere end andre. Der vil altid være de 10% frontløbere, og det er altså folk, der ikke kan vente på, at der kommer stramninger og reguleringer. Det er folk, der ser nogle vinduer, nogle markedsmæssige strategiske fordele foran sig, og som simpelthen forfølger de der benhårdt. I dag der har vi nogle udfordringer i forhold til energiforbruget og bæredygtigheden. Og jeg foreslår, at de bliver løst på samme måde. Altså at man også gør det til et politisk anliggende. Man kan ikke vente på, at markedet ordner det hele. Altså man er nødt til at styre det og gribe ind og handle politisk, og man er nødt til at justere lovgivningen. Byggeindustrien forsøger altid at følge nogle af de idéer, der ligesom der bevæger sig. Jeg synes egentlig, der sker en hel del i byggeindustrien. Det synes jeg faktisk, der gør. Jeg synes egentlig, det er interessant, og det bliver også mere og mere internationalt. Altså meget mere end for 10 år siden, så ser man jo ud over grænserne for at finde løsninger, producenter, folk, der kan udføre det. Så jeg synes egentlig, spektret er meget mere interessant, end da jeg startede som arkitekt. At danske arkitekter tager fat i kontekst og sociale strukturer, og ligesom ser hver enkelt opgave ud for en meget kontekstuel tilgang, som jeg synes er meget vigtig. Er det socialt ansvarligt? Er det energimæssigt ansvarligt? Er det strukturelt godt tænkt ind? Er det orienteret ordentligt? Alle de her ting her, tror jeg, alle arkitekter tænker igennem nu. Men så tror jeg, det er vigtigt nogle gange, at man siger, hvad er det væsentligste her? Er det her faktisk, er det sociale, der er det vigtige her, eller er det mere det energimæssige? Jeg tror nogle gange, at det ikke, at man kan løse det hele på én gang, men der handler det også om at fokusere og tage nogle aspekter ud og gøre dem ekstra gode i forhold til den situation, man arbejder i. Hvis vi tager vores moderskib, Aarhus Universitet, vores gamle hovedværk, som er et fantastisk bæredygtigt byggeri. Det er bæredygtigt på alle måder, faktisk, hvis vi breder begrebet lidt ud. Fordi det er jo et byggeri, som i den grad indtænker landskabet, og det vil sige, at det har en meget blid måde at gå ind i byen på. Det er et byggeri, som stille og roligt, fleksibelt lader sig udvikle med tiden. Det har kunnet bygges videre i samme skema i 80 år indtil videre. Det er et byggeri, som udmærker sig ved, det er nogle meget knappe
og enkle materialesammenstillinger og tekniske løsninger. Det er ikke så altså selvfølgelig nogle bygninger, som har en masse særlige ventilationssystemer i laboratoriedelen af det, men ellers er det sådan meget enkelt byggeri. Og ikke mindst så er det et interessant byggeri, bæredygtigt på den måde, at det også er meget stærkt brugerdrevet. Altså hele planlægningen og indretningen og logistikken og så videre, og tænkningen i måden campus skal virke på og samvirke på, den er drevet frem af de brugere, der har været, som vi har interviewet til alle tider igennem årene, vi har arbejdet på bygningerne deroppe. Altså på tegnestuen her, der bruger vi ikke ordet bæredygtighed. Vi ved godt, at vi har et renommé, hvor vi bliver koblet sammen med begrebet bæredygtighed. Jeg tror det skyldes, at vi har næret en omsorg for ikke for at bygge spartansk, og for ikke at fråse, og for at bruge billige materialer og snoppe nedad på en måde. Og det er der sådan en ydmyghed over, som minder en hel del om det, der kan blive nødvendigt, hvis man bygger bæredygtigt, altså som sådan en ressourcereducerende strategi. I virkeligheden så kan vi også bedre nu her, hvor det er blevet sådan et anerkendt parameter, bæredygtighed, så har vi det også. Vi har det svært med begrebet nu, fordi det kommer til at dække så mange ting. Bæredygtighed, det er kommet ind som sådan et generelt parameter, ikke? Og det er blevet sådan en vælling af godhed, altså alt muligt, som man godt kunne tænke sig, som er godt og rart, og så gør man det til sådan en bæredygtighedspulje. Men jeg synes, det trænger til at blive præciseret, fordi nu står vi over for nogle udfordringer i forhold til at begrænse CO2-udslippet. Og så synes jeg, det er det, man skal fokusere på. Men man skal gøre det langsigtet. Altså man skal gøre det sådan, at man tænker på CO2-forbruget i hele bygningens levetid, ikke? Og det vil så også sige materialernes energiindhold, og det vil sige driftsenergien. Og det vil sige, at æstetikken skal være i orden, fordi ellers så risikerer bygningen at blive revet ned på grund af grimhed. Og så er energikapitalen gået tabt, og så er det ikke bæredygtigt længere. Det her sådan meget humanistiske skalamæssigt, der ligger ude på en mark i Hjortshøj med idealister og med et fælleshus med lidt solenergi på og sådan noget. Det ligner lidt det, man forventer sådan, af den traditionelle tanke af et bæredygtigt projekt. Det er også nogle idealistiske mennesker, som har startet det op. Og de var gode, fordi de gav pressedækning. Altså Dannebrogsgade er et rigtig godt eksempel på en indlevelse, hvor man lægger et nyt lag på det historiske lag. Fordi det er ideen om, at et gammelt hus på et brokvarter i København sagtens kan være meget, meget bæredygtigt. Vi brugte ikke de ord dengang. Vi brugte i højere grad ordene økologi, eller passiv solvarme, eller minimere ressourceforbrug osv. Men der ligger vi jo så noget mere isolering i et gammelt hus og prøver at optimere det med solfanger på taget osv. Nogle lag, som egentlig ikke ændrer husets udtryk væsentligt. Vi forsøger at opdatere lejlighederne inde i huset med bedre toiletforhold osv. Og ikke mindst giver vi dem så en udeopholdsmulighed på sydvestsiden, som er glasinddækket, hvor vi faktisk har mulighed for inde i den tætte by at give det moderne menneske en mulighed for at gå ud og selv styre indtaget af frisk luft. Men man skal lige passe på en ting. Man skal passe på, at det ikke bliver, at man ikke kommer til at gøre sin arkitektur til sådan en funktion af de nye parametre. Altså jeg synes, dengang vi lavede Økohus 99, at vi gik lige lovligt langt. Altså der kom vi næsten over i noget, som minder om ikonbyggeri. Altså det her, hvor man skal signalere, at det her det er nyt. Det er en umoden måde at bruge den teknologiske indsigt på. Jeg ved ikke, om vi gik over stregen, men jeg kan se, at der er mange, der går over stregen, når man skal bygge et nyt højhus et eller andet sted, og det skal være økologisk, så skal det altså se helt afsindigt fancy ud, og helt anderledes, og alting bliver vendt på hovedet, og vi kan ikke genkende noget som helst. Og det er sådan en slags futurisme, som bliver introduceret, og der er ikke noget, der bliver mere
som bliver hurtigere forældet end forestillingen om fremtiden. Det bliver kitsch i løbet af 0,5.